Rigtig godt nytår alle sammen, og velkommen til det traditionsrige arrangement med Aalborgs borgmester. Erhverv Norddanmarks nytårskur er tilbagevendende tradition, som vi har haft i rigtig, rigtig mange år. Det er der, hvor at erhvervslivet det siger velkommen til det nye år, og traditionen tror, at Aalborgs borgmester holder lidt omkring det forgangne år, men fortæller omkring fremtidsudsigterne for det kommende år. Det er altid en fornøjelse at komme til nytårskur her hos Erhverv Norddanmark. Det er jo den årlige nytårskur, hvor der er jeg som borgmester kommer og fortæller nogle ting omkring, hvordan går det i Aalborg Kommune i forhold til job, i forhold til nye arbejdspladser, hvordan går det med erhvervslivet, og hvad er det for nogle planer, sådan at vi og jeg har for det kommende år. Så på den måde så er det sådan en rigtig godt debat med, hvor der er, at vi kommer dybt med nogle ting og får sat fokus på noget af det, der betyder noget for erhvervslivet. Altså i 2016 har vi jo haft en fantastisk erhvervsudvikling, både i Aalborg og Nordjylland. Altså vi kan jo se, at virksomhedernes overskud er fordoblet i 2016 i forhold til året før, og vi kan se, at der er blevet skabt rigtig, rigtig mange arbejdspladser. Altså rent faktisk her i Aalborg har vi fået skabt 3.096 flere arbejdspladser inden for det seneste år. Det er en vækst på 3% om året, og den ligger altså højere end både København og Aarhus og Odense. Så på den måde, så må man sige, at i forhold til overskud, i forhold til egensatte arbejdspladser, der kører det kun en vej, og det er opad på nuværende tidspunkt. Og det skal vi være meget glade, taknemmelige, men også ydmyge over for, at vi har sådan en succes på nuværende tidspunkt. Og så har jeg fortalt noget omkring mange af de store byudviklingsprojekter, vi er i gang med, og så noget af det, som jo er mine målsætninger i forhold til det valgår, vi står i forhold til 5.000 flere arbejdspladser inden for de næste 4 år, i forhold til 10.000 flere tilflyttere, i forhold til en markant iværksætterindsats, og så et stort fokus i forhold til, at vi skal have flere på erhvervsuddannelserne, og så sidst men ikke mindst også, at vi skal have en ny tredje Limfjordsforbindelse, og vi skal også have vores erstatning for letbane, nemlig plus. Jeg ved, du motionerer meget, og du skal selvfølgelig have en cykeltrøje.